Jamen, en af de ting, man skal være opmærksom på, det er, at du har dårlige oplysninger om, hvem har egentlig lagt de oplysninger på Wikipedia, som du vil benytte. Hvis der for eksempel står, at hvis man skal finde et eksempel, at væksten i den offentlige sektor har været så og så stor, så kan man sige, at det er et spørgsmål, som ofte er ret omstridt. Og derfor, hvis du bruger den ene kilde, så har du ikke debatten, og du har svært ved at vide, hvilke data er lagt til grund for det. Og derfor vil det være farligt at benytte en kilde som Wikipedia på den måde. Man vil kunne bruge det som en inspirationskilde, og man vil kunne bruge det som... man kan godt starte det sted for at få nogle begreber på og sådan noget, men når man så havde gjort det, så ville det være vigtigt at gå til, man kan sige, lidt mere lødige kilder, som er mere anerkendte også, og det kunne være altså, tidsskrifter, altså artikler, som er skrevet om det, eller lærebøger, eller den slags kilder, anerkendte statistikbanker, for eksempel, hvis nu det var et talmateriale, man havde brug for. Men der ville være behov for, at man anvendte andet litteratur. Det ville i hvert fald, altså, det ville aldrig være nok. Man kunne godt starte der igen som inspiration, men det ville klart være bedst at gå andre steder hen også. Men som direkte henvisning i en opgave, ville man kunne bruge det til det? Nej, det synes jeg faktisk ikke, man kunne. Okay, tak for det.